Okay. Lige om lidt kommer Dennis ind ad døren. Og jeg har lagt sækken her. Så jeg tror, han slår ud af. Ja. Okay. Hej. Hey. Må du igen? Nej. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Hey folkens. Dennis han står overhovedet i klædeskabet. Og om lidt vil jeg slå for mænd i det.